Velkommen til det dansk-tyske grænseland, og velkommen til Flensborg. En by og en region, der har masser af dansk historie i sig, og masser af dansk nutid. Flensborg er de fleste i Danmark kendt som en charmerende handelsby. De billige øl og sodavand har i årtier tiltrukket mange nordfra. Også byens maritime centrum med utallige restauranter og hoteller lokker mange til. Men Flensborg og grænseregionen er meget mere end det. Det er også et levende dansk-tysk samfund, hvor omkring 50.000 mennesker, det der svarer til en dansk gennemsnitskommune, fortsat lever et så dansk liv som muligt. Her i det, vi kalder Sydslesvig, er der for eksempel danske gymnasier, skoler, børnehaver og vuggestuer. Der er danske idrætsklubber af enhver slags og masser af dansk kulturliv. Hvordan er det at leve et liv med Danmark uden for Danmark? For alle os, der har vores hverdag her i Flensborg og i grænseregionen, er det en daglig udfordring at holde fast i det danske. For vi lever jo midt i en tysk hverdag, og vi bliver derfor også præget af tysk kultur. Så hvordan er det at leve med to verdener her i et grænseland og samtidig holde fast i det danske? Mit navn er Jørgen Møllekær, jeg er chefredaktør på Flensborg Avis, og jeg vil i en række samtaleprogrammer undersøge, hvordan danskere og tyskere, der bor her syd for grænsen, holder fast i deres identitet og deres liv med Danmark. I dag har jeg besøg af Caroline Weber. Hun har som barn afholdt masser af sommerferier i Danmark på den danske vestkyst. På det tidspunkt troede hun, at alle danskere kunne tysk. Det fandt hun så ud af, at det ikke er tilfældet. Siden har hun selv lært lidt dansk, og i dag er hun forsker i forskellen mellem dansk og tysk mentalitet. Caroline Weber, velkommen til. Som sagt, dansk er et fremmedsprog for dig. Du kan en hel del dansk, vi har aftalt. Du skifter bare frem og tilbage mellem dansk og tysk, som du har lyst til. Ja. Før vi taler om det, du forsker i, vil jeg godt lige høre om de der sommerferier i Danmark. Hvordan kan det være, at man som tysker tager til Danmark, når man nu bor så langt ned i Tyskland, som du gjorde? Der er også Holland og Belgien. Der er mange andre muligheder. Hvorfor Danmark? Ja, altså, jeg tror faktisk, at ingen af mine venner er tålet til Holland for at holde ferie. Altså vi er alle sammen kørt til den danske vestkysten. Altså jeg tror faktisk, fordi det var lettere med hunden. Altså vi er alle sammen hundefans, hundeejer og hundefans, og det var fantastisk at bringe en hund med til Danmark. Og det var lettere end i Holland i den tidspunkt, tror jeg faktisk. Det er lettere at finde sommerhus i Danmark, hvor man godt må have hunden med. Ja. Hvor gammel var du, da du første gang var i Danmark? 7 eller 8. Og så var jeg der en gang om året, eller hvor meget? Ja, en gang om året, altså mest om sommeren. Nogle gange også semester, altså nytårsferie. Ja. Men fleste gange var det om sommerferie. Og udover at det var praktisk med hunden, var der andre grunde til at tage til Danmark? Så mange gange, i så mange år? Det er bare stranden og naturen, og du har plads ude i naturen. Det var det egentlig. Altså, ja, selvfølgelig kunne vi også have holdt ferie i Holland, men jeg tror faktisk, det var bare Danmark, og det var ferie. Ja. Og når man har gjort det så mange gange, hvad opdager man så, eller hvilket indtryk får du så af Danmark? Du fortalte mig, at du faktisk slet ikke troede, der var byer i Danmark, da du var mindre. Hvordan hænger det sammen? Ja, altså hvis du kun kender vestkysten med den slags sommerhusområde og måske bunkeren og måske svømmehaller og fritidspark, så altså vi har næsten aldrig besøgt en rigtig by. Altså den næsten den eneste by jeg kendte i Danmark i mange gange i mange år, det var Søndervig og Ringkøbing. Det er jo meget store byer i Danmark, altså, må vi sige. Jeg undskylder mig, ja, men sådan var det bare. Jo, men det er jo så det indtryk, man får, at når man holder den slags ferie. Du er jo blevet voksen, og som ung voksen, der vælger du at læse i Göttingen, også halvt midt ned i Tyskland. Historie og filosofi i første omgang, men det der filosofi, det finder du ud af, at det er der nok ikke så meget fremtid i, så du vælger at skifte til skandinaviske studier. Hvorfor Skandinavien? Det er jo inden for forskerverdenen også et meget lille område. Ja, altså det var på grund af, at jeg kendte Danmark, eller jeg kendte, at
speciel del af Danmark. Og til den tidspunkt vidste jeg, at jeg kunne godt lære sprog. Altså, jeg har læst fransk og engelsk og latin i skolen, og det var altid let for mig til at lære en sprog. Og så har jeg tænkt mig, at jeg var interesseret i kultur og litteratur og historie. Og hvis du læser skandinaviske studier på en universitet, så er det det hele. Altså, du får ved noget af historien. Ja, du skal læse litteratur, du skal se film. Og ja, til den slags tidspunkt, da jeg var ja, måske 20 år gammel, har jeg været i Danmark mindst 10 eller 15 gange. Man kunne ikke snakke næsten et år dansk. Altså, jeg kunne bestille et softis eller et pølser. Og så har jeg bare tænkt mig, at jeg vil begynde med at læse den danske sprog. Og så har jeg fokuseret også i den slags studier på den danske ja, kultur. Ja. Så du lærer dansk i Göttingen på det her skandinavistik-studie? Ja. Ja. Og i løbet af den uddannelse, der skal du også have et udlandsophold, og der er du så... Ja, man kan vel også tage Sverige og Norge jo, men du valgte så Aarhus i Danmark. Hvad ja. Det halve år i Aarhus, hvad lærte du der? Ja, altså jeg har faktisk lært ja, ret meget om dansk hverdagsliv uden fra vestkysten. Altså fordi Aarhus, det ser lidt anderledes ud. Det er et ja, dansk by, hvor næsten ingen snakker tysk, og hvor du har ja, et helt almindeligt... dansk hverdag, og det var et meget spændende og også prægende erfaring til mig. Fordi jeg kunne jo godt forstå dansk og også læse, men det er noget helt andet, hvis du har et dansk hverdag omkring dig, og ikke og har ingen mulighed for at snakke tysk. Kan man sige, at hvis du nu var blevet forelsket i Danmark ude på vestkysten, så fandt du ægte kærlighed til Danmark qua det her ophold i Aarhus, hvor du sådan kunne fordybe dig i mere i Danmark? Ja, måske. Det var også, altså det var ikke let til mig, fordi jeg har snakket dansk i universitet, men i mit kollegiet, det var et internationalt kollegiet, i Brabrand, det er Skjoldhøj-kollegiet, og de, som kender måske Aarhus, de ved, at der er rigtig, rigtig mange internationale studerende, men de har også narkoproblemer, og der var mange, grunden for, at jeg har boet i den Skjoldhøj-kollegie, det var faktisk, at jeg kunne bringe min hund med til den slags kollegie. Det var den eneste i Aarhus. Den der hund, den er vigtig. Ja, det var meget vigtigt. Ja, ja. Og ja. Så det vil sige, at du talte faktisk måske lige så meget engelsk og andre sprog, mens du ja. Var sammen med folk altså, i Aarhus. Engelsk og dansk. Engelsk og dansk. Ja. Hvad fandt du så ud af rent uddannelsesmæssigt i Aarhus? Hvad skulle du bruge det til? Jeg vidste derefter, at jeg ville fokusere på dansk-tysk historie, og at jeg ville fortsætte med at læse historie, men også nogle kulturstudier. Og da jeg kom tilbage til Tyskland, det var først Göttingen, men lidt efter er jeg flyttet til Kiel, hvor jeg bor nu, og hvor jeg bor i næsten 7 år nu, og i Kiel kunne jeg fortsætte med studier med historie, men også fokusere på dansk-tysk og ja, grænselandshistorie. Ja, noget af det, du beskæftiger dig med lige nu, du er jo ansat som PhD-studerende på Universitetet i Kiel her en times kørsel syd for grænsen. Det er forbindelser mellem Københavns Universitet og Kiels Universitet gennem tiden, for det strækker sig faktisk langt tilbage. Mm-hmm. Set fra dansk synspunkt nordfra, virker Kiel jo unægteligt som meget tysk by. Hvad er der virkelig nogen i Kiel, der interesserer sig for Danmark? Der er faktisk ret mange, fordi altså, vi har jo i Kiel færgeforbindelser til Norge og til Sverige, og så ved man faktisk, at man ligger tæt med Norden. Vi har jo også regeringen, hvor vi har den mindretalsparti ind i den Slesvig-Holsteins regering. Og vi har faktisk mange steder i Kiel, som viser på den tysk-dansk historie og den specielle forhold, som Kiel og Slesvig-Holstein har med Danmark. Altså vi har for eksempel et dänische Straße
i Kiel, og vi har, ja, altså også, hvis du kigger på universitet, så er der mange steder, som viser på helstedshistorie, altså fordi Schleswig-Holstein og især Kiel har været delt af den danske helstaten. Og så der er mange danske spor i Kiel. Ja, H.C. Andersen, vores kendte danske forfatter, han har tit sejlet fra København til Kiel, før der var jernbaneforbindelser. Så det er rigtigt nok, der er mange rødder langt tilbage. Ja. Udover det, du så beskæftiger dig med nu, så har du jo lavet en ret speciel master ved at betegne det som historiker. Så beskæfter man jo så typisk med, hvad regeringer, hvad konger, hvad statschefer har gjort og ikke gjort, som har forandret historien. Men det har du egentlig ikke, kan man sige, interesseret dig ret meget for. Du har kigget på, hvordan almindelige mennesker havde det med forskellige ting. Og du har kigget på 1864, altså dengang Danmark og Preussen for sidste gang var i krig mod hinanden. Hvad var det, du gjorde? Det er rigtigt, at jeg vil finde ud af, hvad helt almindelige mennesker har tænkt om krigen, men også om tiden efter krigen. Og så har jeg læst mange brev og dagbøger og minder fra mennesker i grænselandet, altså på dansk og på tysk, og har analyseret, hvad almindelige mennesker har skrevet om i den slags periode. Ja, hvor mange var det? Altså, du breve og ting og sager, du kunne få fat i der? Ja, dann springe ich einmal auf das Deutsche. Also ich habe mich in einem Zeitpunkt von 1864 bis 1871 mit, also die Personen, die ich behandelt habe, waren ungefähr 30 Personen aus verschiedenen Orten in der Region, in Schleswig-Holstein, in Kiel. Und 30 Personen klingt jetzt nicht so viel, aber ich habe eben eine Systematik erklärt, dass es eben Personen aus verschiedenen sozialen Gruppen sind, Professoren der Universitäten Kiel, Bürger, Händler aus den Städten, also Åbenrå, Sønderborg, både på dansk Schleswig, og tysk side. Ja. Og det vil sige, de 30 personer, dem har du så fulgt dem fra 64 til 71, ja. Altså det vil sige også, hvilken udvikling der har været i deres syn på, krigen mellem Danmark og Preussen. Genau. Man konnte ganz schön feststellen, dass der Krieg selbst wurde von allen in der Region erstmal als sehr, also das Ende des Krieges wurde als sehr fröhliches Ereignis gefeiert, also weil sie schon in der Region mitbekommen haben, wie schrecklich dieser Krieg war. Das hat man in Kopenhagen nicht so mitbekommen. Also både på dansk og tysk side, selvom danskerne jo tabte krigen eftertrykkeligt, så waren, var man glad for, at det var slut. Also die Bevölkerung in Sønderborg, die hat es sehr, sehr direkt zu spüren bekommen, weil die Schanzen sind natürlich unmittelbar. Die Stadt Sønderborg hat gebrannt während des Krieges und die Menschen waren einfach froh, dass der Krieg zu Ende ist. Dann waren sie natürlich, als dann die Verträge geschlossen wurden, der Vorfrieden, also Präliminarfrieden und der Wiener Frieden, dann kam die Erschütterung, dass die Vereinbarungen wirklich so hart waren, denn der dänische König musste die Herzogtümer Schleswig-Holstein und Lauenburg abtreten und der Gesamtstaat, der dänische Gesamtstaat war zu diesem Zeitpunkt nicht mehr existent. Und das hat dann natürlich dazu geführt, dass je nachdem, für welche Seite man sich zugehörig gefühlt hat, die Menschen entweder sehr erschüttert waren oder die schleswig-holsteinische Seite zunächst eher auch erleichtert war über diesen Ausgang. Ja. Hvad fandt du de her 30 personer? Du kan jo ikke nævne dem alle sammen, men hvad var der sådan af markante synspunkter? Blev man, du nævner lige det der, de konklusioner, der så bliver truffet, bliver de danskerne meget antityske og preusserne meget optimistiske på deres fremtid, eller hvad der sker? Ja, also es war eigentlich ganz spannend, weil der Zeitpunkt, den ich mir angeguckt habe, ich glaube 6 oder 7 Jahre, das ist eigentlich gar nicht so viel. Aber innerhalb dieser 7 Jahre ist sehr, sehr viel passiert. Also wir hatten noch 2 Kriege mehr. Wir hatten noch den preußisch-österreichischen Krieg und den preußisch-französischen Krieg. Und nach dem preußisch-österreichischen Krieg wurde 1866 eine,
en paragraf in den Friedensvertrag aufgenommen, Paragraf 5, der angedeutet hat, dass es im nördlichen Teil Schleswigs eine Volksabstimmung geben kann, wo die Grenze verlaufen soll, weil schon klar war, dass in Schleswig viele dänisch gesinnte Menschen leben. Und das hat dazu geführt, dass natürlich diejenigen, die sich Dänemark zugehörig gefühlt haben, dadurch einen sehr, sehr großen Aufschwung bekommen haben in ihrem nationalen Denken eigentlich. Und das hat schon dazu geführt, dass sich die ja vielleicht Fronten klarer differenziert haben. Aber innerhalb der Deutschgesinnten gab es bis 1871, 72, bis dann das Kaiserreich gegründet wurde, sehr große Unterschiede, ob sie sich eher Preußen zugehörig fühlen oder ob sie sich Schleswig-Holstein zugehörig fühlen. Und gleichzeitig, und das ist eben auch sehr wichtig, gab es immer auch Menschen, die, egal ob sie Dänisch oder Deutsch geschrieben haben, egal ob sie Dänisch oder Deutsch gesprochen haben, in ihrer Region einfach zufrieden sein wollten. Und denen war es eigentlich egal, ob der König in Kopenhagen sitzt oder ob der König oder Kaiser in Berlin sitzt. Sie wollten einfach in ihrer Region so sein, wie sie leben konnten. Und du hast fortalt mig, at noget af det, du har fundet frem til, det er jo, at det vi i dag nærmest kun kan huske, det er, at vi danskere og tyskere var imod hinanden, og der var en hård front, kan man sige, også efter selve krigen var overstået. Men i virkeligheden, så var der også stadigvæk nogen i regionen, der arbejdede for, kan vi ikke bare blive ved med at, om man så må sige, være os selv og danne den her, i dag ville vi kalde det en sønderjysk-nordtysk selvstændig stat, en slesvigsk stat. Hvor stærk var den bevægelse, eller var det bare sådan nogle drømmerier? Ja, altså jeg vil ikke sige, at det var virkelig en slags bevægelse. Altså de var, de dansk-sindede slesviger, de var organiseret, men es gab eigentlich nicht, so wie wir es heute kennen, jeden Tag Demonstrationen oder so etwas. Also es gab schon Bestrebungen, es wurden Unterschriften gesammelt. Die Zeitung natürlich, Flensburger Avis ist ja eben auch eine Zeitung, die bis eben in diese Zeit zurückreicht. Die Zeitung haben sich natürlich schon positioniert, also im Kulturellen wurde schon sehr stark gezeigt, wir bringen jetzt unsere Zeitung zum Beispiel plötzlich auf Dänisch raus, obwohl wir vorher Deutsch geschrieben haben und trotzdem dänisch gesinnt waren. Also da wurde schon drauf geachtet, aber im normalen Alltag haben die Menschen ja trotzdem zusammen in den Städten gelebt. Und dann ist es aber trotzdem ganz spannend, dass man schon, gerade wenn man sich zum Beispiel Lebenserinnerungen anschaut, wo die Leute auch noch die Zeit nach 1871, teilweise auch nach 1920 noch miterlebt haben, dass man dann schon gemerkt hat, dass sich so im Alltagsleben, zum Beispiel bei Kindern untereinander, dann sind schon so Streitigkeiten entstanden, wo dann plötzlich wichtig war, habe ich meinen Dannebrog im Garten oder habe ich rote und weiße Blumen im Garten gepflanzt oder bin ich irgendwie Schleswig-Holsteiner? Also das wurde dann im Alltag schon irgendwie deutlich. Aber es waren jetzt nicht ganz entgegengesetzte Fronten. Und es war also die Bevölkerung selbst hat jetzt nicht sich unmittelbar feindlich gegenübergestanden. Das kann man so nicht sagen. Da war både fjendskab, men også hvad skal man sige, en dagligdag, man skulle have til at fungere, selvom man var uenig om, hvad der skulle ske i det område, man boede i. Den der særlige grænselandsmentalitet, du fandt frem til ved at undersøge de her 30 personer, eksisterer det stadigvæk i dag, eller har den her 1920-grænse og det, at vi i dag definitivt jo har et nationalt Danmark og en nationalstat Tyskland, har det delt os op i, enten er vi danske eller tyske, eller er der stadigvæk noget tilbage af det i grænselandet? Altså, jeg denke schon, dass, altså, ich selbst lebe nicht in der Grenzregion, und das ist, glaube ich, für mich immer noch mal was anderes. Also, wenn ich in Kiel lebe, ich bin nicht in Schleswig-Holstein aufgewachsen, ich bin Deutsche, ich lebe in einer Stadt, die, also wenn ich zum Beispiel Forschungsanträge stelle, dann ist Kiel definitiv nicht Grenzregion, das merke ich dann immer. Aber man merkt schon, je näher man eben zur Grenze kommt, dass die Gesellschaft dann eben doch nicht nur rein deutsch ist. Und genauso, wenn man auf die andere Seite der Grenze fährt, dass es eben auch nicht nur rein dänisch ist. Also, so, du kannst sehen, noget tysk i Sønderborg, noget dansk i Flensborg, eller hvad er det, du iagttager? Ja, also es ist eben genau das, dass man in Sønderborg mit Deutsch eigentlich genauso weiterkommt, klarkommt, wie man
umgekehrt. Ich glaube, man kommt mit Deutsch in Sonderburg besser klar als mit Dänisch in Flensburg. Aber man kann eben auch mit Dänisch in Flensburg ganz gut weiterkommen. Ich glaube aber, dass man schon unterscheiden muss zwischen den Minderheiten, die auch nochmal jede für sich eine eigene Gruppe bilden. Da ich keiner Minderheit angehöre, kann ich da jetzt nicht so viel zu sagen, weil das ja auch so ein paar politische Gründe immer hat. Aber ich denke schon, dass man, dass es was Besonderes ist in dieser Region, dass man einfach auch an diesen beiden Kulturen und auch dadurch an der gebildeten nochmal eigenen Kultur auch teilhaben kann. Also ich kann zum Beispiel in Kiel, kommt der Bobus von der dänischen Zentralbibliothek, kommt zur Universität in Kiel und ich kann da meine Bücher ausleihen oder kann da irgendwie anrufen, ob die mir irgendwas bringen. Das ist schon was Besonderes. Ja. Du har jo fået mange venner i Danmark også, som du besøger, og når du så som sådan en historiker brænder for 1920 og 1864, ja. Og du møder dine private venner, det her grænselandshistorik og 1920, er det noget, man ved ret meget om i Danmark? Betyder noget for unge mennesker i dag? Altså, det gør det faktisk, fordi mine venner har også læst historie eller kulturvidenskabelige studier. Altså, vi er alle sammen interesseret i kultur i dag og også i går. Men altså, vi har et slags undervisningsformat, den hedder sommerskole. Altså, det er sådan et kursus, et dansk-tysk og også lidt internationalt kursus i grænseregionen, hvor vi snakker om grænseregionens historie i den 18. og 19. århundrede. Og der kan man rigtig godt bemærke, at de, som kommer fra grænseregionen, som er opvokset i Åbenrå eller Haderslev, de ved ret meget om den slags historie, men de, som kommer fra Odense eller København, de har deres nationale historie, men de ved ikke så meget om de specielle regionale udviklinger. Det kan man godt bemærke. Er det overhovedet vigtigt, at hele Danmark, alle i Danmark, kan huske og forstå det? Eller? Nej, det er ikke vigtigt, men jeg synes, det bliver vigtigt, når man kommer til den slags jubilæer. Altså, jeg synes, at det er vigtigt, at når vi kommer til 2020 om to år, dass es ein Bewusstsein dafür gibt, dass es eben nicht nur diese eine Erzählung von der Wiedervereinigung gibt. Also wir haben Sønderjyllands Genforening. Ja, Sønderjyllands Genforening, lige præcis. Dass man eben auch sagen kann, von einer rein staatsrechtlichen Perspektive ist es keine Wiedervereinigung. Und es muss einfach möglich sein, diese unterschiedlichen Erzählstränge einfach zu sehen. Und ich denke, wenn Deutsche und Dänen und das meine ich jetzt nicht nur als Historikerin oder Wissenschaftlerin, sondern wenn Deutsche und Dänen über ihre gemeinsame Geschichte sprechen wollen, dann klappt es nicht, wenn beide ihre nationale Erzählung haben, denn die nationalen Erzählungen haben keinen Platz für das Gegeneinander oder das Miteinander. Und das ist jetzt bei uns ist so ein bisschen ein Luxusproblem, weil Deutschland und Dänemark sind befreundete Nationen. Wir haben eine sehr friedliche und sehr gut funktionierende Grenzregion, aber man kann das ja auch übertragen auf andere Regionen. Und da finde ich es einfach wichtig, dass man sich, gerade wenn man nationale Konflikte hat, die sich in einer Grenzregion abspielen, dass man dann eben auch diese dritte Möglichkeit der Grenzregion sieht. Weil diese dritte Möglichkeit der Grenzregion eröffnet sehr viele Sichtweisen, die das Nationale erleichtern. Du, her kort til sidst, har jo så beskæftiget enormt meget med Danmark. I din fritid er du også aktiv i Tysklands Selskab i Kiel, og hvor I gør en masse ting, ser danske film, læser danske bøger osv. Når man sådan beskæftiger sig med Danmark næsten 24-7, bliver man så også lidt dansk af det, eller hvordan har du det med det? Altså, jeg er i hvert fald mere dansk end mine tysk venner. Altså en dag som i dag, altså jeg er kommet fra Kiel til Flensborg nu, vi snakker dansk sammen, og jeg tager videre til København. For mig er det et helt almindeligt dag. Altså, jeg har arbejdet i Sønderborg i sidste weekend, og for mig er det mit hverdag. Men selvfølgelig er min almindelige hverdag med venner. Jeg snakker tysk, jeg læser tysk bøger, jeg ser tysk fjernsyn. Men jeg er interesseret i den danske kultur. Jeg kan ikke forklare, hvorfor. Altså, det var måske et tilfælde, fordi jeg er kommet til Danmark.
så mange gange i min ungdom. Det, ja, sådan er det bare. Jeg tror, du holder fast i Danmark i et eller andet omfang. Ja, det vil jeg i hvert fald. Caroline Weber, mange tak for samtalen. Ja, det var dejligt.